smøger. Jeg er afhængig af smøger. Jeg er afhængig af energidrik. Jeg er afhængig af cola. Jeg er afhængig af Faxe Kondi. Jeg er afhængig af slik. Den her dokumentars formål er at fortælle om, hvad afhængighed er. Vi rykkede ud på Frederikssund Gymnasium for at finde informationer. Afhængighed er i dag blevet mere og mere udbredt i mange forskellige former. Afhængigheden i dag bliver tydeligt set her i Frederikssund Gymnasium, hvor nogle elever dagligt går op til den lokale Netto, som ligger få meter fra det almene gymnasie. Det mest hyppigste, de afhængige elever kræver i deres pauser, er deres regelmæssige læskedrikke, som enten er energidrik og eller sodavand. Stadigvæk er der mange, som har lyster for at få slik på deres menu. Vi har spurgt Mathilde Brandt fra 1. D på Frederikssund Gymnasium om hendes tidligere afhængighed for slik og andre søde midler. Jeg er så meget slik, at når jeg ikke havde fået slik i noget tid, nogle timer, og mit blodsukker var blevet lavt, så begyndte jeg at ryste på hænderne og sådan, skulle have slik. Vi spurgte den lokale biologilærer, hvad der biologisk set skete op i hjernen, når man bliver afhængig af et stof. Hvad sker der, når afhængighed skabes? Når der skabes afhængighed, så sker det typisk ved neuroadaptation. At når man ved indtagelse af narko øger mængden, koncentrationen af neurotransmitter og dopamin til mere end det plejer at være, så reagerer den modtagende nervecelle ved at mindske mængden af receptorer, sådan at der simpelthen skal mere til for overhovedet at få en effekt ud af det. Ordentligt meget skærm. Og også sådan, at man uden narko, ens yndlingsnarko, cigaretter for eksempel, så har man det ikke så godt længere. Bagefter spurgte vi en elev fra Frederikssund Gymnasium om hans forbrug af cigaretter og hvordan det blev til, og hvad fremtiden viser sig med hans forbrug af cigaretter. Hvorfor begyndte du at ryge? Mine venner gjorde det, tror jeg. Det var lang tid siden. Hvor længe har du røget? Jeg tror, jeg startede i... Det har været sommerferien til 8. klasse eller sådan noget. Sommerferien til 9. måske. Hvad synes du, din afhængighed gør for dig? Hvorfor bliver du ved med at ryge? Det kommer til at slappe af, og jeg synes, det er rart. Kunne du godt tænke dig at stoppe med at ryge? Jeg kan jo ikke tænke mig at stoppe nu, men jeg må godt tænke sig at aldrig være begyndt. Vi fik kontakt med en anden elev på Frederikssund Gymnasium om hendes mildere forbrug af energidrik og hendes mere ekstreme fortid med det. Hvorfor begyndte du at drikke energidrik? Det smager godt. Hvor meget drikker du om ugen? Den her uge har jeg kun drukket en. Jeg tror på lidt ned. Jeg plejer sådan at drikke 2 om dagen. Kunne du tænke dig at stoppe med det? Egentlig ikke, faktisk. I dag er det ikke kun slik og cigaretter, som indtager afhængigheden blandt folket. Men en stor del af de unge bliver også offer for euforiserende stoffer, som er blandt andet hash eller kokain. Det har vist sig, at den største procentdel af stofmisbrugere af det euforiserende stof hash, skunk eller andre euforiserende stoffer forekommer mest hos de unge på alderen 16 til 24 år. Hele 49% af den aldersgruppe har enten indtaget en eller flere af disse stoffer mindst en gang i år 2005. Anybody want to waste some time? Tidligere undersøgelser fra Statens Folkesundhedsrapport fra 2007 viste os her i Statens Institut for Folkesundhed. Vores statistikker viser også, at flere og flere mennesker finder nye ting, der kan skabe afhængigheder, og mange af dem har en negativ effekt på kroppen. Come to where the flavor is. Come to Marlboro Country.